Hej YouTube, det er Darkin19.dk. Jeg har tænkt mig at vise jer, hvordan man laver en TNT elevator. Du skal selvfølgelig bruge en hel del TNT. Du skal bruge nogle dispenser, du skal bruge nogle redstone repeaters, og en redstone block. Så skal du bruge nogle random blocks, du bare lige gerne vil have den til at se ud, og så går du sådan set bare i gang. Gør sådan der, 3. Den her skal blive temmelig høj, så du kan se. Men jeg er også langs. Kan man ikke putte den på peaceful eller? Ups. Lad det. Væk. Dejligt. Så. Du skal egentlig ikke have en der. Der skal du have den her blok, der du gerne vil have. Så gør du sådan der, og sådan der nede under, og redstone. Så det går bare lidt til igen. Så skal du repeater der, og repeater der. Så skal du bare forbinde dem. Redstone der. Så skal du så gøre ved alle sammen. Det er nemt. Ups. Og forbinde dem. Så. Og forbinde igen. Ups. Det skal altså være på tekst 1. Det fikser vi lige bagefter. Der skal nemlig komme tekst 2 på et tidspunkt, men ikke lige nu. Sådan. Så vi kan se, så har vi det her nu. Og vi skal egentlig også bruge noget hegn, noget fence. Den skal have 1, 2, 3, 4. Og så skal der faktisk også komme 4 lag af det her på. Jeg tror det er det nok, jeg er ikke sikker, men jeg tror ikke det er nok. Ja. Og så skal vi sådan set bare det til med slabs. Kort slab. Og så skal du bare lige load the cannon dernede. Jeg ved ikke hvorfor jeg altid sætter sådan en der til lige meget, om I vil det. Så skal vi vælge en vej, I gerne vil komme op på. Og vi skal lige forbinde alle dem her. Ups, my bad. Jeg ved ikke om det her det skal rigtigt på. Jeg har bare lige opgraderet den lidt. Jeg ved ikke om det virker endnu. Jeg har ikke sådan helt testet den endnu. Men jeg tror det kommer til at virke. Temmelig godt. Så. Skal jeg lige repeat os. Der. Og repeat os. Sorry, my bad. Igen. Sådan. Og det kommer ikke til at skyde lige så samtidig, så den her, den skal vi lige indstille. Nu skal du så til at lave lidt sværere. Så skal vi også bruge pistol, når vi snakker om det. Pistol, de der. Jeg har ikke helt fået styr på det endnu, det skal ikke klage over, hvis det er det. Ups. Down. Så skal der være en pistol der. Så ved jeg ikke om det her det kommer til at dukke nu. Ja. Og hvad? Den skal ikke samtidig nu. Det skal vi lige have fikset.
Og så skal vi sådan nu. Så skal vi lagt sådan så. Jeg ved ikke, hvordan jeg lige får det her til at du. Jeg må ikke gøre det her. Så skal du bare ned og så putte i det her. Bare putte en i hver, hvis det ikke du lige mangler her i start. Du kan altid bare putte den, fylde dem op med TNT, hvis du vil bruge den. Hvis du bare lige være creative i 2 sekunder til at lave sådan en eller anden zombie-apokalypse-maskine. Og så du vil lave sådan et træhus, og så du skal bruge noget til at komme op til det, så kan du så lave sådan en flyvende vandpyt deroppe, langt op i luften, som du så kan flyve op og lande i. Så du har sådan et eller andet sigtekorn ramme efter, eller et mål at ramme efter. Det er også sjovt. Jeg er altså ked af, hvis det her ikke virker. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan fikse noget sammen til en anden gang. Men I kan umuligt klare det her. I kan umuligt klare det her hop her med TNT her, hvis I ikke har armor på. Så derfor laver vi også en armor-maskine lige bagefter. Er det okay? Jeg håber, jeg kan lide det. Alle de her TNT, de vil altså dræbe dig totally. Og ja, I kan godt bruge den mere end en gang, for der kommer vand hernede, så de ikke eksploderer noget. De kan kun blast power. Jeg skal ikke blive noget. Så må vi kalde mig op. Jeg håber helt seriøst, at det dur. Hvis det ikke gør, så skal I skrive kommentar i chat. I siger så bare lige til, hvis I godt kan lide det her, og hvis jeg skal lave mere redstone ting. Jeg kan finde ud af en hel del redstone. Jeg elsker redstone. Jeg skal lige have vandet nu. Og I må altså undskylde, at jeg ikke bruger texture pack. Jeg plejer godt nok at bruge texture packs. BD Craft. Men det bruger jeg ikke lige mere, fordi min computer lige var til... Ja, den blev for... Hvad fuck har jeg her? Så. Dispenser. Så skal I bare have, hvad hedder det. Der. Så har jeg faktisk den ene til at du. Og den anden, den skal bare... Jeg mindes det sådan her, jeg er ikke helt sikker. Jeg er ikke 100 på det. Så skal jeg komme ud til alle sider. Så skal jeg bare lige have noget armor, jeg gerne vil have. Jeg ved ikke, om den her den kommer til at du. Det er ikke helt 100 på endnu. Det er noget, jeg lige har fundet på det her. Jeg ved ikke, om I kan finde noget på YouTube, der er ens. Jeg aner det simpelthen ikke. Sådan. Bare gå og klik på den der. Og puff, så skal du bare stå her. Men jeg ved ikke, om I kan fikse noget sammen. Så vi ikke behøver at stå her. Nemmere. Så løber jeg ind igen. Jeg skal lige prøve noget nyt, som jeg aldrig har prøvet før. Så det hele, det går sådan set ind under. Hvorfor fjerner sådan det croucher ind under her. Og så tager fat der. Jeg aner simpelthen ikke, om det her kommer til at blive. Det der kommer ikke. Det der kommer ikke til at blive. Der skal være en pleasure break der. Det her aner ikke, om det kommer til at blive. Så. Puff, jeg har det hele på. Så. Det var sådan lidt meget nemt. Så tager vi lige game mode 0. Sådan. Så prøver vi den og ser om det dur.
Det er ikke så langt, fordi at, jeg har ikke fået det til du, samtidig. Altså, du skal nok lige have sådan en pool deroppe, som du kan lande i. For at gøre det meget nemmere. Det er der fører vi 2 til. Det bliver svært at finde sådan der. Men ja, jeg skal nok lige prøve at se, om jeg kan få det til at do, så den kommer til at skyde samtidig. Jeg ved ikke helt, hvad der er galt nu. Det er dem her, der er noget galt med. Nå. Jeg tror sgu, jeg lige har fundet grunden. Ja. Nå, jeg gider ikke load den op igen. Så jeg håber, I kan lide det her, og lige like, subscribe, hvad I synes om den her video.